Vi står nu med de to spidskandidater fra Odder Radikale, som har haft en folkevæg kørende hele dagen med spørgsmål fra borgerne. Hvordan er det gået? Det går fantastisk. Vi har fået en masse spørgsmål, masse idéer, masse gode visioner for Odder Kommune. Og det pudsige er, når man kigger på den, så må vi konstatere, at folk ikke vil bare have butikker og parkering. Nej, de vil have levende miljøer, de vil have god natur, og de vil have oplevelser. Det er trenden. Er det den tendens, I kan se? Ja, det kan man vel nok, og en ting, jeg også er meget glad for, at man har kunnet opleve i dag, det er, at folk synes, der skal nogle radikale i byrådet. Det er der flere, der har sagt til mig, at de synes faktisk, at der mangler radikale i byrådet, og de har samlet det igennem lang tid. Så nu har de fået en mulighed. Hvordan ser I med aldersspredningen af dem, der har været der? Har det både været unge og gamle, eller hvad? Det er lige været fra dem, der ønsker bedre aktiviteter fra 65 plus, og til skoledrengen på i anden klasse, der ønsker en bedre busforbindelse fra Balle til Odder og alt derimellem. Rigtig mange unge mennesker har været inde og give deres besøg med. Det er dejligt. Nu er alle de her idéer, der er blevet samlet ind, hvad skal de bruges til nu? Dem samler vi sammen på Facebook, hvor man kan se dem alle sammen. Og så laver vi vælger vi de bedste idéer ud. Så laver vi en afstemning, og den bedste idé, der vinder, den bringer vi ind i byrådssalen, og så lover vi arbejde for at realisere dem. Og der er rigtig mange idéer, som vi virkelig kan skrive under på med vores radikale politik. Så det er vi jo glade for. Ikke mindst på kulturområdet er der virkelig gode idéer. Så nu har vi sat aftrinnet til afsætte til en rigtig god valgkamp. Det skal nok gå, som vi har forudsagt, mindst 2 mandater i byrådet. Nu er vi startet. Så de radikale i Odder er klar? Vi er fedt for fight. Ja, og vi lytter til folk.